Hej folkens. I denne video skal vi lave noget rigtig meget skørt. I denne video har vi Danielle med. Og siden det er klokken 9:30 eller sådan. Vi kunne ikke beslutte, hvad vi skulle lave. Men vi skal lave noget. Slap nu på det. Luk nu røven, mor! Det var vores. Luk nu røven, mor! Det var vores mor, som I kan høre. Luk nu røven! Nå. Videre til det sjove. Kom nu, Danielle. Danielle, hold og kig. Au! Hej, hvordan din stemme, de er et sejpis. Vent på mig. Ja, det. Sådan! Vi henter ham! Og som I kan se, skal jeg måske mig og Danielle bytte tøj. Jamen, vi er par. Hej. Vi har ikke det, så jeg kan vise sig, jeg er på. Og jeg har danstøj på. Nu, jeg skal nok vise jer, hvordan vi ser ud. Okay. Det lille ser på en der. Man kan ikke se det. I den. Man kan ikke se det. Må I dø dag? Nå, men. Skal have lys, ellers så kan man jo ikke se det. Og så kan I se mig. Danielle, vil I se mig? Vil I se mig? Er I der for at se? Vi optager det, som I kan se, er det vores skæggegemmer. Jeg tror. Hvor nu? Jeg optager dig. Vi går ud og finder fluer. Bliv lige her og... Så... Skal du tage et billede nu? Gør hende op inden du tager. Nej! Som I kan se, er det mor, som synes, at jeg kærer sit øje. Som I kan se, både det er særligt lønser. Satan, vil du ikke få sendt dig et øje? Det her er faktisk sandt. Okay. Her har vi Sebastian i kjole. Sebastian, han er i dag 7,5 år gammel. Nej! Og Danielle, hun står og optager YouTube. Mor, på YouTube. Prøv at se, hvor smart det er. Mor, du kan lave din helt egen YouTube-kanal. Vis for din kælling. Patterkælling. Okay. Ja! Beskytter du din bror? Åh, det er godt. Har du ham? Au. Pas på hovedet. Og det er en tårsopa. Og så er vi gasse. Og det er for fedt. Så. Nå, jeg går igen. Næste video. Okay. Så vil det sige, at jeg er Den optager ikke, Daniela. Jo, det gør. Det var så alt for i dag. Hej så. Hej.